Kirkerne var nogle af de første bygninger, der fik glasruder i Danmark. Det skete omkring 1100-tallet. Senere blev vinduesglas også almindeligt i andre bygninger. Glas består af sand, soda og kalk, som smeltes ved 1550 grader, hvorefter det bliver til en flydende og klar masse, der kaldes for mængen. Glas er et tungt materiale, der vejer op til 2,5 ton per kubikmeter. I ældre ejendomme er det ofte det ujævne glas i vinduerne, der skaber refleksioner, når lyset brydes. Til restaureringsopgaver er det fortsat muligt at få glas af denne type, som er produceret efter de gamle principper. I Sydøsttyskland findes der glasværker, hvor de gamle produktionsmetoder stadig eksisterer. Her følger vi produktionen, hvor der blæses luft ind i den flydende glasmasse, den såkaldte cylinderglasmetode. Her har man de grundrohstoffe für das normale weiße Glas, was besteht aus Soda, Kalk und Sand. Blandingsforholdet er 60% sand, 20% soda og 20% kalk, der blandes godt sammen, inden det hældes ind i smelteovnen. Natten igennem simrer massen under høj temperatur og løbende omrøring, så den er klar til morgenholdet, når glaspusterne møder ind. Det er her glaspusteren former cylinderen, og det drejer sig mere om teknik end store lunger. Det gælder nemlig om at udnytte varmen i glasmassen, som er flydende ned til 850 grader. Her benyttes både slynge- og pusteteknikken. Glasset er færdigblæst og bliver her åbnet i bunden, så det kan foldes ud. Glascylinderen frigøres fra den såkaldte pibe. Glascylinderne skal nu foldes ud til plant glas. Det sker ved opvarmning i denne ovn.
En cylinder bliver til et vinduesglas på 60x90 cm og 3 mm i tykkelsen. På lageret findes der mange forskellige nuancer af farvet mundblæst glas. Det produceres på samme måde som klart cylinderglas. Eneste forskel er, at der også iblandes forskellige farvepigmenter sammen med de øvrige tre råmaterialer. Her har man jetzt die drei Farbstoffe für ein schönes grünes Glas. Das rechte war jetzt die Probe, die ich gezogen hatte, um das zu vergleichen mit dem Muster von dem Kunden. Farvet glas bruges i dag i mange forskellige typer bygninger. Når det indgår som en del af glasmosaikken i et blyindfattet vindue, giver det et helt særligt lysindfald i ejendommen. I bygninger med ældre vinduer, hvor en rude er knækket som her, vil det være korrekt at indsætte et glas af samme type, som i dette tilfælde er mundblæst cylinderglas. Nu vil jeg rense ruden, så vi kan få en ny i. Så kan vi udtage glasset. Sådan der. Det er vigtigt, at man vælger det rigtige glas, og her der er det mundblæst glas. Måden, man kan se på, at det er mundblæst, det er, når man kigger hen ad glasset, så flimrer det på alle kanter, og så er der spil i glasset og blære i. Så vil jeg skære glasset til. Hvad hedder det? Det bliver på rammen, da rammen er meget skæv, så det bliver frihåndsskæring. Så skal der lægges trykkit i, bundkit. Så kan vi trykke glasset ned i kitten. Så skal vi have overkittet rammen. Så skal vi have taget det overskydende bundkit af. Så er den ren. Så er den udskiftet. Så er vinduet igen intakt og bibringer ejendommen sit rette oprindelige visuelle udseende. Glas er et materiale, der produceres på mange forskellige måder, og det kan fås i varianter og farver efter ønske og behov. Det giver mulighed for at vælge det rigtige glas til den enkelte opgave, så vi også fremover kan renovere og restaurere vores ældre ejendomme rigtigt, så det arkitektoniske, håndværksmæssige originale udtryk bliver bevaret ud i al fremtid.